som dansk ambassadør i Tyskland, der er en af de absolut vigtigste og mest spændende opgaver at følge den tyske politiske proces. Og især når de så har, som i år, et forbundsdagsvalg, et præsidentvalg, 3-4 bliver det til sidst, delstatsvalg, og simpelthen analysere, hvad er det de politiske partier føler, de står overfor af udfordringer, hvordan reagerer den tyske befolkning, og selvfølgelig allervigtigst, hvem vinder valgene. Så den opgave er simpelthen en af dem, vi går mest konkret til. Om den politik, vi ser lige nu, der må man bare konstatere, at både Martin Schulz og fru Merkel, Socialdemokratiet og de konservative, står meget for videreførelse af de ting, de har stået for hidtil. Og at næsten uanset hvem af dem, der vinder, så får vi mere af det Tyskland, vi allerede kender. Og godt for det, fordi det betyder politisk stabilitet, det betyder forudsigelighed, det betyder kontinuitet i Tysklands europapolitik, i Tysklands sikkerhedspolitik og i Tysklands handelspolitik. De vil fortsætte ad de linjer, de har startet. I selve valgkampen er det jo klart, at hovedinteressen samler sig om de to kandidater, kanslerkandidater, fru Merkel, den siddende kansler, og hendes udfordrer, den socialdemokratiske kanslerkandidat Martin Schulz, hvad de vil, hvordan de interagerer, hvordan de opponerer mod hinanden. Det har været en relativt forsigtig og afmålt valgkamp. Fru Merkel har været langt foran i meningsmålingerne, faktisk hele tiden. Der var en kort periode, hvor det så ud, som om Martin Schulz havde en effekt, hvor han kunne komme meget tæt på at konkurrere med CDU og med fru Merkel. Men man må også sige, at CDU's performance, valgtilslutning sidst, og det de ser ud til at få den her gang, ligger meget tæt på hinanden, så hun er altså op omkring 38-39%, næsten det gamle valgresultat. For SPD, der ligger de nede på omkring 23-24%, så der er stor forskel på de to store tyske folkepartiers muligheder for at danne en regering efter valget. Der er stadigvæk ikke holdt noget valg, om indtil valgresultatet er der, skal man selvfølgelig ikke sige, at Merkel har vundet, men der har været en klar dominans. Udfordreren Martin Schulz har haft svært ved at få det momentum, den bevægelse, den voksende støtte, som han skulle have for at komme op og konkurrere og virkelig udfordre fru Merkel. Så der er en stærk Merkel-dominans. Man kan sige, at det er overraskende, at en kansler, der har siddet som regeringschef i 12 år, og jo har ansvaret i realiteten for alle Tysklands problemer, også i dag, ikke kan blive stærkere udfordret, fordi der vil være i de fleste demokratier et ønske om en vis fornyelse, en vis forandring, en dynamik. Men Tysklands befolkning, Tysklands vælgere, er åbenbart meget tilfredse. Der er ikke den frustration eller irritation eller vrede, som man har set i andre lande i Europa og i USA under deres præsidentvalgkamp. Det er en politisk kultur, der både med den lange stabilitet, de har haft, med Merkels lange regeringsperiode 12 år, og med det, der ser ud til at tegne sig som valgresultatet her, vil koncentrere sig omkring de to store folkepartier, men med en sandsynlig meget stor fordel og forspring til CDU. Hvis det går som meget så tyder på, at det bliver Merkel, der danner den nye regering, så vil hun, når den nye tyske regering er dannet, utvivlsomt søge tæt samarbejde med den nye franske præsident. Macron er også valgt på en pro-europæisk dagsorden. Der vil være et behov for, at Merkel og Macron forsøger at skabe en vis ny udvikling i det europæiske samarbejde med henblik på at styrke Europa, styrke Europas rolle også i verden. Fru Merkel er meget berømt her i Tyskland for i slutningen af maj, den 28. maj i Bayern, at udtalt, at det hun selv har oplevet i de sidste uger, dengang et NATO-topmøde og et G7-topmøde, altså med den nye amerikanske præsident, det havde overbevist hende om, at vi europæer var nødt til endnu mere at tage ansvar for vores egen fremtid i egne hænder. Så en i virkeligheden overraskende stærk og klar udtalelse af en tysk kansler, Tyskland, som i alle de her efterkrigsår virkelig har forsøgt at lade sig indbinde i EU, være et land, der var med til at skabe et meget stærkt europæisk samarbejde og et europæisk Tyskland og ikke et tysk Europa, og havde et behov for
og ikke fører, men fører sammen med andre, som Frankrig. Den vigtigste grund til, at vi danskere skal have en tæt forståelse og tæt forhold til Tyskland, er, at verden virkelig har forandret sig, siden vi for 44 år siden kom ind i EU, siden vi for mange flere år siden kom ind i NATO. Vi har oplevet en internationalisering, en globalisering, hvor vores eget lands økonomi, vores egne relationer er blevet endnu mere forbundet og afhængige af andre. Vi lever i en verden i dag, hvor selv store lande som Tyskland, små lande som Danmark eller Sverige, ikke selv kan levere de nationale løsninger. Vi er nødt til at prøve i Europa at gå sammen, få en stærk økonomisk relation og så konkurrere med Kina, med USA på det niveau. Det vil være meget svært at forestille sig, at Danmark alene i verden skal få den samme form for stabilitet og styrke, som vi i dag får gennem EU. Så Tysklands rolle i Europa, det største land, så selvom det søger lederskab med Frankrig, så vil det bilaterale forhold til Berlin, til den tyske regering, altid være helt centralt for den danske regering. Vi skal forsøge at have det tæt bilaterale forhold, men vi skal også have et tæt europæisk samarbejde med Tyskland, og vi skal selvfølgelig også se, om vi sammen med Tyskland og de andre europæiske lande kan skabe en særlig rolle for Europa